Henrik Jensen. Ja, er det Håndværkersangforeningen? Håndværkersangforeningen? Ja. Hvad tænkes der på? Ja, Aalborg Håndværkersangforening her. Goddag, mit navn er Ole Møgdal. Nu skal du høre. Ja. Jeg har nemlig en lille drøm, jeg håber, I kan opfylde. Jo. Jeg vil så gerne have, hvis koret kunne synge til min begravelse. Det har vi aldrig gjort sådan noget. Udover. Jeg har nemlig altid, jeg syntes, at I klang ganske dejligt. Jeg kunne godt tænke mig, at dem, min efterladte, skulle høre netop jeres klang, når de sidder der med deres forhåbentlig store sorg. Ja. Der er jo efterfølgende, har jeg besluttet, der skal være sådan en rigtig all-you-can-eat-salatbuffet over på Hvide Hus. Og der tænkte jeg, at hvis I gik med der og spiste så meget kun, så kunne det jo også være en del af honoraret. Ja. Jamen, det lyder også flot. Men, det synes du er flot. Kan du lide feta? Feta. Feta-ost, ja. Ja. Undskyld. Det er mere, hvis vi skal have feta i salaten, nemlig. Nå, ja. Du kan nok høre, at jeg er i gang med at planlægge det hele nu. Jeg har skrevet sangen, nemlig. Jeg synes, jeg godt kunne tænke mig, at I skulle synge. Ja. Og den går skulle gammelt venskab rent forgå. Ja. Om det, for vi skal have bestyrelsesmøde i sangkoret her om kort tid, så starter vi sæsonen op igen. Ja, men det er jo nok ikke i den sæson forhåbentlig. Nej, men så kan det jo blive taget op til... Jeg håber, at der går tid, nemlig. Det er overvejelse. Ja. Jeg har nemlig lavet forskellige rim, blandt andet det her, som jeg synes passer så godt til mine efterladte. I har alle sammen været nogle røvhuller. Mit testamente er kun fyldt med store nuller. Altså bare sådan lidt sjovt, ikke? Ja. I jo. Snakker bag min ryg, siger jeg er led. Ingen får mit hus, for det bliver brændt ned. Ja. Du kan nok se, hvor sjovt, ja, det ikke? Det er jo barsk. Hvilken dressing kan du bedst lide? Hvidløg? Nej. Du er ikke til hvidløg? Nej. Jeg har en frygtelig hoste i dag, jeg ved ikke, hvad det er. Hvad er det, jeres påklædning er? Det er grå bukser og blå blæser. Ah ja, det lyder jo også festligt. Ja. Kunne man smide blæseren for en enkelt gang skyld? Det kan jeg ikke bestemme nogen ting om. Jeg kunne godt tænke mig, hvis I sang i bare overkrop. Ja. Kunne det lade sig gøre? Og så med en hvid butterfly? Det synes jeg er så smukt. Nej, det tror jeg ikke. De grå bukser er okay. Synes, vi kommer ud i noget pjat. Nu synes jeg, vi skal stoppe det snak her. Der er sgu da ikke noget pjat her. Jeg vil arrangere min begrænsning.